Det, jeg synes er spændende for os ved Andelsgarant, det er den her ekstra mulighed, vi kan tilbyde i forhold til kredit til vores kunder. Der, hvor bankerne ikke kan hjælpe, og vi heller ikke kan løfte opgaven alene. Og det er klart, at den service vil være rigtig god for os at kunne tilbyde kunderne. Vi håber jo på, at vores kunder synes, det er en god service, vi kan tilbyde med Andelsgarant, og at de vil være i stand til at byde på opgaver, som de normalt ikke ser sig i stand til at gå ind i.